Mit navn er Sara, og jeg går her i 10. Vest her på Realskolen. Jeg startede i 10. klasse her til sommers, og før det, der gik jeg på en normal folkeskole her i Nørre Åby. Grunden til, at jeg valgte 10. klasse, det var fordi, at min bror han gik her for 2 år siden, og han havde svært ved nogle fag, og der fik han meget hjælp af lærerne. Og der gik han op i karakterer, og han havde det godt socialt. Så tænkte jeg, at det ville jeg også gerne, for jeg vidste ikke helt, hvad jeg ville næste år. Og så tænkte jeg, at et ekstra år, det ville være meget godt. Så jeg valgte at gå herop. At gå i 10. klasse, det er faktisk meget federe, end hvad man tror. Alle tror, at hvis man skal i 10. klasse, så skal det være en efterskole, man skal på. Og det behøves det ikke at være. Man kan sagtens tage et år videre på en realskole, eller hvad man nu har lyst til. I den 10. klasse, jeg går i, der er vi ikke særlig mange elever. Vi er 9 elever, så vi har fået et ret stærkt forhold til hinanden. Ved at man er så tæt, så har vi også et ret lille lokal, da vi ikke er særlig mange. Så vi har indrettet det med sofaer og lænestole nede bagved, så når vi skal se film, så kan vi sidde der. Da jeg startede i sommer, så vidste jeg ikke rigtig, hvor jeg skulle hen, eller hvem jeg skulle gå i klasse med. Så da jeg kom ind, så var det meget dejligt, at det var så nemt at blive taget imod. Jeg har også fået nogle rigtig gode venner heroppe. Nu når man er så tæt, så snakker man rigtig meget sammen, både på kryds og tværs af køn, men også nogen, man måske ikke lige tænker, at det er nogen, man er så tæt med, så snakker man stadig rigtig godt sammen. Realskolen, de har været lidt foran fagligt, end hvad jeg var, da jeg kom herop, men jeg synes, lærerne har været rigtig gode til at tage imod os, der kom udefra, og hjælpe os op på det niveau, de andre var. Og det synes jeg gik rigtig hurtigt, og jeg forstår meget mere, end da jeg kom fra kommuneskolen. Hvis man ikke lige helt ved, hvad man skal efter 9. klasse, og man bare tænker, at man godt lige vil have et ekstra år, inden man går videre, hvis man for eksempel er usikker på, hvad skal jeg overhovedet efter 9. klasse, hvis man ikke ved, om man er på STX eller HTX, så er det rigtig godt at tage en 10. klasse, også fordi det kan hjælpe dig socialt og fagligt. For eksempel er jeg gået op i karakter i et par fag, og det har hjulpet mig på at blive mere selvsikker på, hvad jeg egentlig kan. Hvis man for eksempel også skal have et bestemt gennemsnit for at komme ud på en uddannelse, og man ikke lige har de karakterer, man skal have, så er det rigtig godt at tage en 10. klasse, fordi de kan hjælpe dig op på det gennemsnit, du har brug for, og måske højere, hvis man kæmper for det.